Vores projekt skal gøre en forskel for Vestmøns borgere. Derfor tager vores projekt afsæt i en workshop med borgere fra lokalområdet. Det er et generelt problem i yderkommuner som Vordingborg Kommune, at en stor del af tilflytterne forlader den igen inden for et år. Vi har med vores workshop vist, at det med de rigtige rammer er muligt at få børnefamilier til at deltage. Vordingborg Kommune skal til efteråret revidere lokalområdets model for byplanlægning. Vores mål er, at de anvender vores strategi. Vi hedder Anne, Laurits, Jon og Mathias, og vi læser By, Energi og Miljøplanlægning på Aalborg Universitet.